TV-udsendelser, give eleverne adgang, en vejledning til skolens undervisere. Vores aftale giver adgang til udsendelser fra DR1, DR2 og TV2. Start med at gå ind på hjemmesiden Mit CFU. Hvor du skal logge ind. Log ind med Unilogin. Vælg Aarhus Social- og Sundhedsskole. Søg i samlingerne. Der er forskellige muligheder. Vælg TV. Søg den TV-udsendelse frem, som du er interesseret i at vise eleverne. Klik dig ind på udsendelsens detaljer. Klik i Læg materialet i kurven. Gå op i kurven og vælg Lån af digitalt materiale. Overfør derefter materialet til Mit CFU Booking. Du skal nu vælge, hvilken klasse, der skal have adgang til udsendelsen. Og det sidste, der skal ske, det er at vælge en bookingperiode. Det vil sige en 14-dages periode, hvor eleverne har adgang til udsendelsen. Når eleverne logger ind på Mit CFU, vil de have adgang til at se den TV-udsendelse, du har booket for dem.